kan du huske dengang vi blev forelsket? Det var en mærkelig følelse i hele kroppen. Ja, skat. Jeg havde så mange sommerfugle i maven, når jeg tænkte på dig. Du var den smukkeste kvinde, jeg havde set. Det var en solskinsdag i zoologisk have, og Gumle og Flora skulle have noget med. Søde flodhest. Giraffen Gumle. Nu skal I have lidt mad. Du ser godt nok også sulten ud da. Undskyld. Hvad sker der? Dumme dyr. Ej, hvor ser du godt nok smuk ud. Ej, tak. Hvor er du bare sød. Skal vi være kærester? Kom. Jeg har så mange sommerfugle i maven. Ja, det har jeg også. Det gør helt ondt i kroppen. Ja, det lykkedes for os. High five, Flora. Det var en dejlig tid dengang. Det var det. Og du har stadigvæk mit hjerte. Din gentleman. I lige måde. Det var så historien om Karle og Bens kærlighed.